Danmark kom fra land med en smuk sejr, det ved jeg ikke, om det var. Det var en vigtig sejr, 3 point over Peru, nu venter så Australien. Og inden vi startede det her VM-bo, der sad vi og talte om Australien. Dem skal vi nok slå. Så får de 2-1, eller taber kun 2-1 til Frankrig. Slår vi dem igen? Eller slår vi dem så? Det bliver vanvittigt svært, fordi at Australien er det hold, der overrasker mest positivt. Altså, fordi de var bedre end franskmændene, og velorganiseret. De ved, hvad de skal, og de er rigtig, rigtig dygtige defensivt. Jeg tror nu ikke, de kommer til at skrue mod Danmark, fordi Danmark er rigtig, rigtig godt med rent defensivt også. De har ikke de samme kvaliteter som Peru på nogle parametre, men jeg ser en kamp, der er målfattig. Jeg kan heller ikke se Danmark sprudle fuldstændig vanvittigt med offensivt. Det gjorde vi i hvert fald ikke mod Peru. Så jeg spiller under 2 mål, men håber selvfølgelig, at Danmark vinder. Der er 1 parameter, at Australien er bedre end Peru. De kan sparke straffe. Ja, det er jo altid noget. Jeg tipper, at Australien kommer ud af den her kamp med point. For der er sådan ganske få nationer, der er i stand til det der med at marchere igennem slutrunder. Gruppespil med maksimum point, og Danmark har sjældent været et af dem. Ikke siden VM i 86 har Danmark vundet 2 kampe i træk ved en VM-slutrunde. Der vandt vi 3 i træk. Der vandt vi så 3 i træk. Ja. Det skal sige, men jeg synes også, altså Australien solgte sig selv rigtig dyrt mod Frankrig. De var virkelig gode. Virkelig gode. Frankrig er svineheldig med at vinde den der 2-1. Og de solgte også sig selv dyrt sidste år, da de var med til Confederations Cup. De taber kun 3-2 til Tyskland, spiller 1-1 med både Kamerun og Chile. Og de har scoret de seneste 8 gange, de har mødt en europæisk modstander. Ja, men jeg tror ikke, man kan ikke blive ved på det der. De var heldige med at holde nålen mod Peru. Man kan ikke blive ved med det der. Altså, jeg tror, Danmarks defensiv er 5-2. Det tror vi, og det tror jeg også. Det er du ikke ret igen. 5 clean sheets i træk. Jeg tror på nummer 6. Jeg tror ikke, at Australien får scoret. Så det er mit spil, det er altså 0 mål af Australien. Så håber jeg, at Danmark kan putte en ind eller 2, så vi kan få en sejr. Men jeg synes også, det er sjovest den anden vej. Det kan godt være, du synes det, men der må blive plads til et dansk kontraspil, for Australien kan ikke tåle at få 1 point. Altså, så skal de ud og slå Peru i den sidste og håbe på alt muligt i den anden vej. Det, så det tror jeg. De lever der stadig med point. De lever med point. Det er du ret i. Men jeg tror ikke, de kommer på tavlen. Så møder de et Peru-hold i den sidste, der har tabt til Frankrig og er færdig. Længere ud er den altså ikke for Australien selv med point her, vel? Det har du ret i. Vi krydser for alt, hvad vi kan på Danmarks vegne, men vi tror altså ikke, at Australien kommer til tavlen, i hvert fald ikke bor jeg. Og du, så kan du få vinde 0-0, det er fint. Du kan vinde på 0-0. Danmark mod Australien.